blevet din tur. Er du klar? Ja. Du skal ikke være nervøs. De venter på dig derinde. Værsgo. Hvad hedder du? Emilia. Emilia? Ja. Fint. Og hvad skal du optræde med? Jeg skal synge. Du skal synge? Ja. Ja. Du skal bare trække vejret rigtig dybt, og så husk, at alt er godt, og så går du bare i gang. Ja. Se dig omkring, se dig hvor smukt. Hvert lille stund bag et hurtigt produkt. Synes du ikke, at nu mangler jeg ingenting? Jeg har små ting, men også de større. Jeg har 10.000 ting eller flere. Vil du have dig en dims? For jeg har 40. Og hvad så? Nu når jeg ønsker mere. Jeg vil godt se der hvor mennesker bor. Har en idé om at se dem danse. Gå på de hersens tog. Hvad var nu ordet? Jo, ben. Der hvor de står, der hvor de går, deroppe hvor sol og måne skinner. Der må være flot. Jeg ville godt leve som det. Lige nu og her har jeg faktisk lyst til at give dig et ja. Jeg har også lyst til at give dig et ja. Jeg synes, det er vidunderligt, at vi for en gang skulle have sagt lige får et streg for magi over showet her. Det var fuldstændig vidunderligt. Det er stort ja for mig.